Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne sko fra Skechers. Her er vi fat i en super smart kondisko, lavet i alle mulige lilla og rosa farver. Der er blå som baggrundsfarve. Når man bevæger den, så blinker den her i hjerterne hele vejen ned under i forskellige farver. Så det er altså en blinkesko ved bevægelse. Elastiksnøre, en regulær bare velcrøm, nem at komme i, rummer godt både bredde og længde, så den er altså lidt stor i størrelsen, skal man lige være opmærksom på. God fast hælekap her, så den støtter godt. Sålerne her er bløde, fleksible og stødabsorberende. God idé lige at imprænere den med en god tekstilimprænering inden brug. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.